står Louise Jacobsen fra København V. Hun bliver sikkert ellevillig, når hun får en brandbil. Godt, hun er også gået hjem. Ja. Så har vi et så har vi et håndklæde. Så trækker jeg nu til en lille pause. Nu venter lidt op. Jeg trækker lige en her. Ismail! Hej lidt. Jeg filmer. Hvor er du heldig, mand. Men jeg skal nok få fat i ordentligt kamera til næste gang. Jeg kunne ikke finde ud af, hvor I var henne. Jeg havde ikke dit nummer. Nå, okay. Ja. Vi ryster den en gang. Det er dejligt, ikke alle er gået hjem. Det er vi rigtig glade for. Jeg sender det til dig, hvis der er nogle problemer, så skal jeg have sådan en flot kasket. Den er rigtig ret. Den trækker vi om. Så trækker vi om en lighter. Jeg ved ikke, om vi skulle have leveret en pakke cigaretter.